Hvordan har dine 2 første måneder på ferie været? Og det har været hårdt. Det har været helt vildt hårdt. For fanden da. Og det har været sindssygt hårdt, man har været helt nede og bide i græs. Og nogle dage også lort. Og så er der nogle gange, hvor man bare har lyst til at tude sig selv i søvn. Det er ikke lutter lavkage. Og så er der nogle gange, hvor man bare har lyst til at tude sig selv i søvn. Hvor jeg er sådan, men det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Jeg synes, det har været dejligt. Og sjovt. Jamen, jeg synes næsten ikke, det kan beskrives jo. Det har bare været sådan en start på en rejse, som jeg slet ikke havde forestillet mig. Man bliver revet ud i alt muligt, og så tror man har det, og så vælter man, og så havde man det alligevel, imens man væltede. Det bedste har helt klart været at være nysgerrig. Det er jo dejligt at have sådan en frirum, man kan lege i. Det har været sindssygt lærerigt. Jeg er blevet åbnet op til, hvordan jeg kan lære mere. Det har været alt det, som jeg håbede, det ville være. Det er simpelthen så lækkert, at det kan ske med alle.